Så skal Kirstine og jeg altså ud og cykle. Vi har i hvert fald fundet bæsterne frem. Jeg sagde ja til 2 timers cykling mod min løbetur. Og der er egentlig ikke som sådan nogen grund til det. Jeg har en lille smule ondt i benene. Det ene skinneben har drillet mig en lille bitte smule. Så det er derfor, jeg siger ja. Og selvfølgelig også for at spendere lidt tid med Kirstine og prøve at se vejret. Wow, ikke? Wow. Det er godt vejr, det der. Og jeg har sådan set fået nye cykelbriller. Nemlig dem her. Så dem skal jeg have på i dag, simpelthen. Skal jeg lige se, hvor hurtigt jeg egentlig ser ud med dem på. Sådan. Nu er der altså ikke nogen, der cykler fra mig. Det kan jeg godt fortælle jer. Så er der blevet lavet en dunk carbon race. Så vi bare har en lille smule at drikke med. Sådan der. Så det er altså det endelige outfit, og jeg må sige, jeg synes faktisk, brillerne de er ret nice. De klæder mig i hvert fald. Ice blue. Det er fordi, jeg er så ice. Nå, lad os hoppe ned på gaden. Der var ikke noget strøm på mit ur, og der er ikke noget strøm på min cykelcomputer. Jeg kan selvfølgelig også bare huske at lade mine ting op, efter jeg har brugt dem. Så det er ris til egen røv. Men så er det jo godt, Kirstine har strøm på. Vi er lige i gang med at finde ruten, vi skal på. Nu ser vi. Det bliver altså turen Amager Quick and Dirty, hedder den. Den er kun 35 km, men Kirstine har stadig lige lavet en fucking Ironman. Så det er stadig rolig træning, så i dag der var der altså en time til 2 timers let cykling. Og det var derfor, jeg hopper med. Let cykling, det kan jeg godt være med på. Og det er altså min racer, den her. Eller tricykel er det jo så sjovt nok. Arvet efter Kirstine. Det er faktisk Kirstines allerførste cykel. Så som Kirstine siger, da hun skulle sælge den, der tænkte jeg, den skal der blive i familien som et minde. Så købte jeg den sgu. Den kører fint, og det er den, jeg har lavet alle vores tristævner på. Så den kører fint. Nu ser jeg klar ud. Så er vi sgu kommet godt afsted. Lige om lidt skal vi krydse en bro. Og det var faktisk også hernede, vi lavede kalvebod triathlonstævne. Det blæser en lille smule, så jeg ved ikke helt, hvor meget I kommer til at høre af de her videoklip. Men vi er godt afsted. Uden GPS, så lad os nu lige se, hvordan det forløber sig. Så er vi ved at være ude ved vandet. Hvad siger du? En fritte? Hvad fanden er det? Lejede de, eller hvad? Nå. Nå, prøvede hun at spise den, eller hvad? Nej, nå. Nå, derinde. Nå, en fritte simpelthen. Marley, hun bare har fået en fritte som ny legekammerat. Men nu er jeg ude ved vandet, kan I se? Ej, fin udsigt. Altså, Kirstine, ikke? Og det er jo så den bro, der er derude, vi skal over. Vi har lige stoppet her, fordi det er sådan set et meget lækkert scenery, som man siger. Så vi har lige taget et Instagram-billede eller 5. Så nu cykler vi videre igen. Pause, det må også være lige med væske. Så er vi simpelthen kommet ud i Amagerfællet, eller på, eller hvad man skal sige. Og som Kirstine siger, vores første tur herude. Og vores første cykeltur sammen i meget lang tid, faktisk. Så skal vi vælge en vej. Den vej eller den vej? Nå, vi prøver den i midten. Det bliver altså den her vej her. Og Kirstines argument for, at det skulle være den her og ikke den anden, det var, den er bredere. Så nu tager vi den brede vej og ser, hvor den fører hen. Ja, nu skal jeg lige fange Kirstine. Så jeg får en lille spurt nu. Ja, det var fint valgt. Der er meget fint her. Nå, så ramte vi en blindgyde simpelthen. Der er grus, der kan vi ikke komme, der kan vi ikke komme videre. Så nu må vi tilbage. Så det var altså ikke vejen i midten, vi skulle ud på. Så er der altså en flyver på vej mod varme kyster. Jeg var lige inde på Google Maps og se,
hvis vi havde taget vej nummer 3, så eller i hvert fald den anden vej der, så var vi kommet hele vejen rundt om Amagerfællet. Og det er jo det, vi gerne ville. Så nu kører vi tilbage, tager den anden vej. Der er alligevel ret langt, fordi det er helt ned til de bygninger, der er hernede, vi skal. De der bygninger, der er lige ved Kirstines hoved nu. Der skal vi altså ned nu. Så er vi tilbage, og det er altså den rigtige vej. Heldigvis så cyklede vi der kun 8 km forkert. Så det er okay. Nu er vi på den rigtige vej, og kan egentlig bare træs til. Og nu skal jeg kraftedde med fange hende igen jo. Hun ligger deroppe. Så må vi bare i bøjlerne jo. Så kom vi simpelthen ud til vandet igen. Det er ret lækkert. Det blæser også, og lugter en lille smule af brudt. Men, men det er sgu meget lækkert herude. Der har vi jo dong. Så Kirstine og jeg er altså på vej hjemad, det vil sige, vi er i Valby, så der er ikke så langt hjem herfra. Det har sgu været en dejlig tur. Lidt blæsende. Lidt øve, vi kørte forkert, men altså, så fik vi også set det, kan man sige. Det var vildt lækkert at køre derude, varme og fælde ude, på, ude langs vandet. Tænker vi ses dem til en lille status. Hov, og et ordentligt bump. Så kom vi hjem, og Kirstine har kørt med kort hele vejen, så der er faktisk ingen af os, der ved, hvor langt vi egentlig har cyklet. Jeg sagde til hende, da vi var... hvor meget? 43,6, så det var helt klart, fordi vi kørte forkert, at den blev længere end de der... hvad var det, den oprindeligt var? 34 eller sådan noget. Men det var en lille tur, men som sagt... Kirstine er restitueret om 5 timer, så kort en tur var det altså. Nu skal vi op og lave HelloFresh. Slap af, og det er sådan set dagen i dag. I morgen tager jeg til bankstævne med banken, så vi skal til LaLandia. Og så tænker jeg sikkert, ja Jonas, hvad fanden skal i LaLandia? Men der skal vi simpelthen hen og... som jeg var ved at sige inden, der var lige nogle gutter, der spurgte, om de måtte parkere med. Det var, at vi skal simpelthen til LaLandia bankstævne og lave nogle aktiviteter og i Lejland og... Det gør mig ingenting. Det er kun sjovt. Jeg er selv en lille dreng af sjæl, så jeg har slet ikke noget imod at tage vandrutsjebaner og lave koldbøtter og det ene og det andet. Så det bliver super sjovt. Der kommer nok også nogle videoer deroppe fra, for hvorfor ikke. Men nu er vi altså hjemme, og solbrillerne de er godkendt. Det var fandme dejligt at have nogen, der var lidt større end de andre, vi havde. Så de er... Hvis jeg kan få dem ud. De var ret nice. Hvis I så videoen fra i går, der lavede vi også HelloFresh mad, og i dag der skal vi altså have den her feta græsk hakkebøf. Bum. Så jeg vil altså springe ud i en græsk hakkebøf, og Kirstine hun lige hoppet over for at pande flasker og købe pandekager. Så vi skal bare spise, slappe af, se serie nede ved sofabordet, sådan en rigtig god kærestehygge. Så tusind tak, fordi I så med. Like videoen, subscribe til kanalen, så I ikke går glip af bankstævnet. Og så ses vi i morgen. Det første episode af bankstævnet! Ej.